Ja, jeg skyder efter ham, og han så præcis den der vej. Ah. Sådan der. Nu overtager vi. Fuck din base. Men guys, jeg tænker på, skal vi så køre over til vores base nu, eller hvad? Og så håbe på, hvad for, hvad for en skal vi tage? Hvad for en bil skal vi tage? Nej, men det. Du siger, du vil tage, hvad hedder det nu, lastbil. Hvem er der, Tommy? Hvad er mest... Jamen, du skal også tænke på, at de skal være skjulet, fordi når vi går ud af spillet, ikke? Så skal bilerne jo ikke blive opdaget af andre, jo. Okay, jeg tror hellere, vi har taget den her så, i stedet for den her... Men hvor meget benzin er der i den her så? Okay, der er sådan halv fyldt. Okay, fint nok. Okay, jeg tror, jeg tager den her så, i stedet for. Get out. Men Harmon, jeg kan slet ikke finde den der ting der. What? Der er en empty dåse lige her, sådan en, og der er også to her. Nej, men det er ikke det, jeg tænker på, hvis du kigger på din egen backpack. Jamen, det gør jeg også. Der kommer ikke noget frem der. Nu kan så smide den bare ned på gulvet. Guys, gør klar til krig, hvis der er en... Brent. Måske kommer den der vej. Open. Backpack. Sådan der. Brent. Så tager jeg dem lige ud. Jeg kan også tage paste ud, faktisk. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke kan se det. Sådan der. Hmm. Og så er det, at... Jeg smider dem lige på gulvet, så kan du gøre det. På gulvet vil vi ikke indenfor ham. Eller, ja, yeah, whatever. Sådan der. Der, hvor du står nu, vil du smide den der. Ja. Okay, det kan jeg godt se der, ja. Okay, awesome tag. Guys, vi skal have nogen, der holder øje. Guys. Ja, yeah, vent lidt. Fordi jeg ved ikke, om man er på vej mod os, eller fanden der. Oh, hvorfor er det så svært at samle på det? Sådan der, endelig. Åh, oh shit, du har meget der. Harmon, kan du ikke tage den sidste, for jeg har slet ikke plads til det. Nå, jo. Der er Kane, Stu, godt så. Og så sætter vi lige om bag bilen her. Hvor er du hen, Christian? Ja, ni er min bil. Åh. Oh. Ja. Yeah. Hvad fanden skal jeg tage? Jerry Kane. Ja, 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 tjekker meget om han er. Den der trap kan. Ja, nogen der skyder igen. Kan jeg høre dig? Ja. Ja, jeg kan godt høre det. Jamen, pas på, at de ikke bliver skyder efter jer, eller jeg spiler. Ja, jamen, det er fint nok. Det er det, hvor fanden er han henne? Jeg tror ikke, der er med den her. Godt så. Han bruger sin pistol, der er. Hvad for en bil tog du, Hammer? Prøv at jeg tager den der... blot bag. Den der... I'll be right back. Jeg tager den der... Alice pack, den skal også lige tage. Oh nice! Så har du en større taske? Men jeg ved ikke, om Alice packen den er større eller ej. Nej. Jeg tror, den er... Jeg tror, Alice packen guys, er guys, han løber væk fra os. Hallo. Nå, det er fint. Hvad er det? Jamen, så er vi efter os. Hvor nice! Ja. Prøv at der er også sidepakker, prøv at kom ind. Så trykker på den. Oh, hvor nice! Okay, jeg skal lige prøve igen. Jeg tror faktisk, man kan have flere ting i den her Alice pack. Så går sådan der. Og så kan man se... Nej, det tror jeg faktisk ikke. Men guys, skal vi køre? Nej, men det er Alice pack, der kan man ikke have så mange ting i. Der er også to sodavander her, eller ja. Er der nogen af dem, der vil lige tage det resten? For jeg tror, vi ikke rigtig bruger den her bil. Jeg tager den der. Jeg ved ikke, hvad for den der fylder mest. Den der, den lille havre eller den større. Jeg ved ikke, om hvad for den der fylder mest. Jeg mener nok, det er den her, hvor jeg står ved nu, det er den, der har mest. Plads eller hvad? Det er den, der har mest benzin i. Nå, men... Nå, jeg er det rigtigt. I have no... Okay. So, I fell off the fucking edge is what happened. Guys, der er nogen, der skyder igen. Nice. Det kan jeg ikke høre. Nej, men vi skal passe på, fordi hvis den kommer den her vej og skyder også, så har vi... Man skal lige sætte nogle ting der i, fra vent. Ja, det er måske også din gode idé, at... Jeg tager lige ting... Tommy, så skal du have en bil. Men jeg tager lige nogle ting og sætter dig i, så. Can I ask where you're at? Der er stadigvæk to sodavander her. Jamen, prøv lige, jeg skal lige tage dem. Tag dem, jeg skal nok tage dem. Ja, okay. Vi sætter dem alle sammen om bag min egen bil, nemlig. Ellers så ved jeg ikke, om du kan tage dem, om du vil tage dem. Jeg er ligeglad. Nej, jeg kan ikke tage noget mere. Måske skulle man også tage den her store lastbil. Skal jeg tage resten? Jamen, jeg har en sodavand i bilen med, så den kan du tage.
Hvor? Hvad for en er dem? Med den der, den store. Den her bil, ikke? Den tror jeg tager, fordi der er benzin og det hele i den her bil. Lol, tager du den, jeg tager? Nå, den tog, nå, okay. Jamen, det er lige meget, du kan tage den. Guys, vi skal væk herfra, vi er ikke i sikkerhed overhovedet. Men du kan tage den, Tommy, hvis du vil. Nej, men måske tager jeg bare den her store lastbil, så. Men der er også noget om bag den, nemlig, hvis du vil. Nej, men den tog Harmon, var der ikke noget med det? Nej, det er den, der vil gerne have taget, men det var der, du sagde, at det var en dårlig idé. Ja, jamen, det er en dårlig idé, fordi vi skal tænke på, bilerne skal ikke opdages, når det er, at vi lager ud af spillet, så skal bilerne jo ikke blive opdaget af andre onlines. Så vi skal skjule dem. Det er også derfor, jeg tænker på, at vi skal sætte dem ved bordet ved vores base der. Jeg kan godt tage den lille her, hvis det skulle være, Tommy. Den der? Ja, den der. Nej, men du kan tage den her, så kan jeg tage lastbilen, fordi den er, jeg tror, den er meget holdbar, den her lastbil. Men Tommy, du skal bare tænke, du kan ikke gemme dig med den. Nej, det regner mig. Og dig, men... Ja. Men skal jeg tage den her, som jeg plejede at tage den hvide der? Ja. Ved jeg ikke. Det er bare, der er ikke så meget benzin i. Nå, okay, men eller, der var okay, men... Der er benzin i begge, i både lastbilen og den her, så kan vi bare finde en anden en sætter bagefter. Eller til mig, jeg er ligeglad. Ja, okay. Okay, vi skal forlade... Ja, nej, men jeg tænker mere, kan du ikke tage lastbilen så? Skal jeg tage lastbilen? Altså... Jeg vil også tage lastbilen, hvis der er mere, den er mere benzin i. Sorry, buddy. Ja, det er der det, der er mest benzin i, det er det, det. Men det er også det, så kan du senere finde en anden bil, som har måske endnu mere benzin i, eller sådan noget. Ja. Yeah. Kan du gøre det? Eller, jeg kunne også bare tage den hvide her, bare... Men der står faktisk... Man kan se om, hvad for nogle ting, man skal... Er den her holdbar? Remove. Nå, kan, okay, den her, den er fuld holdbar, den her. Den her, den skal man reparere, nemlig. Hvad fanden? Den her, den hvide her. Den her, den her lastbil her, den følger ikke... Eller den her, den er fuldt repareret. Ja, ikke? Det er jo også med det, jeg vil tage den. Men du kan bare tage den. Okay, jeg tager den. Bare tage den, fordi så er det, vi finder en anden en til dig, eller til mig, eller når vi finder, når vi finder en anden. Så kan du bare tage den i stedet for. Ja, jeg tager den her. Er vi klar? Er I klar? Ja. Go. Guys, vi skal have noget benzin. Jamen prøv lige vent. Benzin, hvorfor? Nej, men det er til, når der er bilerne løber tør. Jamen, jeg har jerrycan. Jeg har så jerrycan. Men jeg tænker mere på, hvad med den der helikopter der? Jamen, vi kan ikke bruge den. Der er en online lige der. Hvor slår vi mere? Kan gå. Er det dig, der på vejen, Christian? Nej. Slå mere. Han døde. Åh, shit, fuck! Han døde. guys, vent. Jeg kommer. Jeg dræbte ham. Lol, er du bandit nu, eller hvad så? Godt, guys. Beautiful. If you find a car, try and take it. Ja, if you find a car, try and take it, okay. Slå I ham ihjel? Ja, kom nu. Beautiful. Jeg ser jo bare ens liv, hvordan. Nej, han fløj også. Holy shit. Bare kør, guys. Det laggede der, hvor han fløj. Ja, ikke også? Jeg fløj bare væk sådan. Jeg var wii. Lol, what the hell. Men guys, vi skal finde en til benzin-ting, skal vi? Guys. Hvad? Vi skal finde en til benzindunk. Ja, men jeg tror, den er herude. Hvis vi kører lidt længere fremad. Der er til at fylde op her. Jeg tror, min bil den er god til at køre folk ned. Ja. Det er faktisk godt, du tog den, faktisk. Men jeg mener, der er benzintank lige herude. Lige udenfor her. Hvem kører foran mig? Det er mig. Der er også en bil der. Jeg ved ikke, om det er online, der er den. Åh, fuck! Ej, det er en online, eller? Fuck you! Der er en helikopter, der kommer en helikopter. Oh shit. Hvor? Hvor er der helikopter? Åh, oh, sorry, det er min zombie, der hvor jeg er. Han må køre videre, den helikopter. Nej, men det der, jeg siger. Prøv at se her. Jamen, vi kan ikke komme ud af den helikopter. Vi skal bare passe på, om... Vi er virkelig til Joe Bayou. Der er en kælder. LOL, der er nu, de har set os! Run. Jeg tror, de har set os. Jamen, løb. Jamen, det er her, der er benzin. Skal vi ikke tage dem? Jamen, vi bliver slået ihjel af. They're going south and north. Siger de noget? Til os? Ja, eller andet syd og nord eller andet. Der er den nu. Det er også, de har set. Oh fuck! Run! De efter os! Shit, run! What? Red jer selv. Lol. No, vent! Der er mange ting i den her bil, dem skal vi ikke miste. Jamen det kan vi ikke. Vi skal redde ting på, at vi skal dø. Hvor er den henne? Vi prøver at slå os ihjel. What the fuck, man? Hvad laver du, Christian?
Den tog min, den tog min. Altså... Jeg så mig slet ikke foran. Er de her stadigvæk? Nej, helikopteren kørte væk. Kom, så lad os bare stoppe nu, og så køre tilbage til tanken. Jamen, jeg ved ikke, om der er nogen andre derovre. Jamen, lad os prøve at tage over til tanken. Jeg vil gerne hen til tanken. Det er der, det er derfor, vi skal... Vi skal slå dem ihjel. Vi kan ikke stole på nogen af dem. Ja, det er det. De tror, vi vil slå dem, og vi tror, de vil omvendt. Men vi skal slå dem ihjel. Nej, det er bare fordi, de vil have vores ting, tror jeg. Men de må heller ikke smadre vores biler. Men de der zombier, de er efter os. Ja, fuck dem. Så vi skal hurtigt ind i tanken og se, om der er noget. Ja. Ja. Jamen, jeg ved ikke, om der er nogen online, var der ikke nogen online her? Der er nogen, der skyder. Jeg kunne høre, nogen der skød, ja. Hvorhenne? I don't know. Ja, ja. Kan I se noget? Jeg kan ikke se en skid. That's the dude I murdered. Prøv at gå hen til den der, ting, man tanker op der. Earlier. Jamen, den er fyldt op af det. Der er ikke noget i en hus overhovedet. Sådan er sådan lidt lavere. Jo, der er noget drikkelse. Kan I se noget? Der var ikke særlig meget. Men I burde prøve at se, om I kan finde noget... Don't worry, I think I just found an SUV. Men den der, hej, den SUV, der... SUV, det er fandme ikke min, man. I would give you one of you a ride. SUV, det er min yndlings. Men det er den her, Harmon. Harmon, det er den her, I skal kigge på, for at tanke op. Jamen, det er bare med alt, der er det andet. Er det den? Hvad mener du med den? Ja. Hvordan skal vi tanke den op? Har du den der, hvad fanden hedder den der, benzin? Nå, no, Jerry! Okay, jo. Ja. Nej, så bliver det kommet, så bliver det kommet. Ja, but it needs a fucking tire. God damn. Jeg er nødt til at dække mig så. Jeg er nødt til at tage den ind. I'm talking to him. Er det gammel med at hælde, eller? Nej, I never need him. Well, I never expect to need him, and I always do. Sådan der. Vent lidt, jeg er nødt til lige at... Jeg har en ATV. Åh, shit. Løb. Der er en zombie. Bag ved dig, ham. Jeg kunne have gørt en back there, but... Fuck, der er mange her endnu, guys. Jeg tænker på, om vi skal gå over til vores base nu. Men jeg kan ikke, fylde den op, what the fuck? Nej, men se, det er fordi den er fyldt. Hammer, du skal stå bagved den, du skal stå bagved den. Nej, du skal stå op på den. Det gør jeg også. Nej, men du skal stå op på den nu, hvad der hedder. Jamen, det er det, jeg siger. Nej, men det er ikke den, Tommy, jeg tænker på. Jeg tænker på, at vi skal have sådan en, cylinder-ting. Så ikke, vi skal fylde den op med, men vi skal fylde den i bilen. Det er sådan en ting. Nå, men det er ikke med de andre server. Ja, det tænker jeg også, det er for det her. Skal ikke skyde den der... Not really. Du, den hedder zombie der. I know the direction, but I ran past there like... Skal ikke skyde de zombie ind, fordi... Der er to zombier lige foran mig. Tommy, hvor er du hen? Jeg er lige ude. Er du der skyder? Det er mig. Okay. Men vi skal også tænke, de andre online skal også høre det, og de går efter lyden. Hvor er du hen, Christian? Vi er inde i et sorte bil. Nå, jeg er også inde på min egen bil. Ja. Men jeg kan ikke gøre noget med den der... Jamen, hvis der kommer nogen imod os, så skal vi skynde os og hoppe ud af bilen og så skyde dem. Ja. Fordi jeg tror også, at helikopteren skal efter os. Men den opgav. Men vi kan også bare tage afsted nu til... til bord. Jamen, vi skal også tænke på, når det er, vi skal væk fra bord igen, så skal vi have benzin nok. Det er derfor, benzin det er det vigtige. Jamen, vi skal have sådan en cylinder, tænkte det. Ja, vi må finde det. Vi må tjekke husene. Jeg har aldrig set sådan en før. Nej, heller ikke her. Det er ligesom en cylinder-ting, man kan putte i. Ja, ja. Jamen, Harmon, de andre gange, hvor jeg spillede, der skulle bare den der gas-tank der, og så var det. Det ved jeg ikke. Måske det bare blev opdateret. Ja, eller noget, ja. Nå, men klar, guys. Den sommer foran mig. Lånden sommer stille. What the fuck? Harmon, tag det bil. Jamen, hvad er det? Skal vi ikke? Nå, lige meget, okay. Jeg tænker på, når der er, vi ser et hus, så det, ikke? Ja. Så er der en nærest, fordi jeg tænker på, at der skal være to til at vente ved bilen, ikke? Og så er der en, der går ud og leder. Skal vi ikke gøre det eller omvendt, at der er to, der går ud og leder, ja, og en anden, der bliver ved bilen? Ja, der skal bare være nogen, der skal beskytte vores ting. Men skal vi tage afsted hen til bord? Jo. Okay, okay. Good. Men vi skal bare passe på vores ting. På vores biler. Ja. Så skal vi faktisk køre langt, men ja. Vi skal forbi. Hvad? Tager vi tilbage igen, eller hvad? Ja, vi skal forbi de der store byer. None of these are true. Men guys, pas på, det kan være, der er nogen, der følger efter os i bil eller noget. Så vi... Jeg kan ikke lige se nogen, så... Fuck.
Hello, lad os have zoom i det. Lad mig fucking fløje, mand. Det er lige før, han flyver forbi mig, mand. Holy shit. Der er en online lige der. Nej, bare køb, nej, det var bare det ikke. Ah, okay, det var ikke en online. Var det bare zombie eller hvad? No. Jeg kan bare se zombierne der. Ja. Men det er også irriterende, at den der gastank fylder meget sin inventory, det er irriterende. Ja. Jeg har bare gastanken, så det er fint, og så videre. Men det er irriterende, at du fylder så meget, mand. Der er nogen server, hvor den ikke fylder så meget. Der fylder den. Der er en, der skyder. Ja, jeg kunne også høre det. Bare kør videre. Ja. Ja, bare kør videre, vi er ligeglade. Vi skal prøve at se om bag, når jeg slår de der zombier ihjel. Hør, de flyver afsted. Ja. Lol, Hammond, optager du? Ja. Nå, det var sent igen, det må der have. Men jeg det er livestream, ikke? Det må du måske gøre. Det er nok bedre, det ved jeg ikke. Ja. Men guys, jeg tror, min bil er det hurtigere end Tommy's. Er der nogen, der skyder igen? Nå, det kunne jeg gøre. Ja, what? Men ja, jeg tror også, din bil er hurtigere end min. Min bil er hurtigere end jer alle sammen. Men jeg tror, min bil den er stærkest. Ja, det er den også. Guys, der er en bil her, skal vi tjekke. Din er også fuldt repareret, nemlig. Nå, der er en bil over. Ja, ja. Der er en bil der. Guys, der er en til af mine yndlingsbil også, ikke? Der er en til, ja. Fuck. Kaldet det første blik, man. Lol. Hvor meget benzin er der i den? Må jeg lige prøve at gå ud? Nej, men der mangler et hjul, mangler et hjul. Nå, gør det bare. Tag min hjul, tag min hjul. Jeg har et hjul. Kom bag mig, eller kom bag min bil. Der er et hjul. Kom bag min bil, der er det. Nå, der er en online, der er død her. En bandit. Men prøv at se, hvad han har. Jeg kan ikke kigge på hans task. Nå, lol. What the hell, han har? Oh, fuck. Nå, jeg har ikke sådan en repair-ting der, Hammer. Der er ikke en toolbox. Nej. Nå, jo, det har jeg jo også. What the hell? Jamen, se, toolboxen. Nu, jeg tror også, man skal bruge andre ting. Tag hjulet, tag hjulet. Så reparer den. Har du taget den? Ja, ja. Okay, hvordan gør jeg? Har man slukket din motor? Nå, oh, ja, det er ikke nok. Frække fyre. Det er lækkert et billede. Kan du ikke gøre det, Hammer? Du er så god til det. Prøv lige at get out. Ja, det er en skib. Giv mig hjulet så. På hjulet. Jeg lægger den lige tilbage herinde. Se, jeg falder over bilen. Se. Wow. sådan der. Prøv at se om du... Sådan der. Jeg vil lige tage min ting igen. Men jeg mener ikke... Har jeg toolbox? Ja, det har jeg. Okay. Jo, han er så skrændt. Repair wheel. Sådan der, jeg tror jeg laver den nu. Sådan der, ja. Nice. Hammo, hvordan kunne awesome. Du sætte hjulet på? Hvad havde du? Det er fordi jeg stod bare repair den der front wheel, og så virkede den. Fedt. Men den er nede på bag, jeg skal se om den er bag. Jamen der, prøv at tjekke den ud. Den er lige så meget lidt benzin som min. Nå. Hvad er det der satchel charges? Og en pipe bomb! Det er for dårligt. Oh my nice. Der kommer en helikopter, guys. Gør det? Fuck. Get okay. In to the chocolate. Okay, jeg går ind i den der bil her. Okay, så tager jeg. Hvad med lastbilen? Er du ligeglad med det? No. Skal jeg tage lastbilen, eller skal nej, det bestemmer du selv, det bestemmer du selv, Holmes. Tommy, make a choice. Fuck. Men du bestemmer det selv, jeg er ligeglad. Men nu har vi lige sat... Jamen, du kan også spille det fra igen, hvis der er. Jo, nu er der... Eller... Lad os bare køre nu. Det er lige... Helikopteren kommer. Lad os bare køre videre. Jamen, skal ikke stå stille sådan her? Tror vi ikke er der. Og god idé. Nej, fordi så står der bare højst sandsynligt ihjel. Og når jeg kan se, vi holder sådan en anden. Det siger vi roland. Ej, okay. Nej, men guys, jeg tænker på, skal vi ikke alle sammen have sådan nogle her biler her? Så er det sådan ligesom, ja, det siger vi roland. Det er sådan en rigtig bande, mand. Nå, det er ligesom i APP. APP Reload. Lol, ja. Guys, der kommer en helikopter lige forbi os bagved. Og jeg kan se den. Nej, ikke noget. Jeg tror, det var en helikopter. Nå, der er jeg. Nå, lad os køre videre nu. Ja, bare lad os køre videre, ja. Guys, okay. Vi skal have noget benzin, vi skal. Yeah. Men Tommy, det er ikke også en ungens bil? Jo, det er faktisk en rigtig god bil. Jamen, ikke? Det er noget med det hurtigste spil, synes jeg nok, eller hvad? Ja. Det er SUV, jeg elsker. Den er meget awesome, den her bil, ja. Oh, fuck.
Men guys, der er en bil til. Det er den samme, Ja, den samme. Jeg tager den. Lad os tjekke nu, lad os tjekke nu. Pas på. Jeg skal lige se, om der er noget i den. Lad os se. Forhjul eller sidehjul er der. Den mangler et hjul, men guys, jeg har et hjul på mig. Har du det? Nice. Yes. Skal du så også bruge den her, mand? Jol, hvad betyder det der satchel charges? One left. Jeg tror, jeg kan springe bilen i luften, hvis det skulle være. Nice. Prøv at se, kan du reparere den? Man skal sige der remove, skal man ikke? Nej, du skal sige repair. Scroll ned, og så står der repair. Så sådan rød skrift. Nå ja, tak, ham. Ja, yeah, jo! Så har vi tre bigler af mig. Nice. Hey, guys over there that have Kelly's in cars, can you guys give me a lift? Åh, der kæft om der. Lol. Der er benzin i! Haha, der er benzin, hvor det også. I det nye der. Nej, den er jeg lige taget. Hallo? Den er min. Nej, den er Tommy, jeg ved. Den er min. I kinda wrecked my heli. Yeah. Nej, men den der, jeg sætter hjulet på, der er benzin. Hvad laver du, Tommy? Nå, men jeg sidder bare lige og kigger, og det var serie, om jeg havde mistet nogle ting. Nå, jeg har altid putte alle mine ting i den her i stedet for, så. Nå, gør du det? Ja. Okay. Har man taget bilen, så der vi har alle taget sammen? Er der noget, jeg kan tage, så? Har man? Hvad? Tag lige det der. Tag den der bil der, så vi matcher hinanden. Men det er også det, jeg skal lige bare smide alle mine ting der i print. Og så den der. Sådan der. De er så pænt, de her biler her. Må jeg være en lille bil? Nej, tag din egen, dumme s***. Okay. That's how you never trust a bandit, you idiot. Så gå ud, så skal han ikke dø i mit bil. Never trust a bandit, you idiot. What the hell? Den er fed, den her bil. Der er sådan her værd i virkeligheden. I'm an asshole. Help me. I'm an asshole. He's chasing me. Hvem skrev en asshole? I murdered him. Oh fuck, var det en bil? Lol. Det var en online. Don't you feel awesome. Han tjekker you awesome. Så I det? Ja, det er så vi hjælper. Guys, han lyttede til mig, what the fuck? Guys, kør, fordi han vil have mit nummer. Vi skal have, vi starter benzin, guys. I hvilken en? Nej, men det er bare, Brunamina er på halv nu. Nå. Det vi skal komme frem med, vi skal komme over til vores base. Skal du se, raw beef, den skal jeg skrive ind. Hvad det hedder? Harmon, jeg kan også lægge noget af min bil, hvis det er. Ja, men I kan bare tage noget fra min bil af. Jeg er der ikke mere, der er ikke mere i den. Er der ikke mere i den nu? Er der ikke mere i den lille der? Nej, ikke mere i den lille, nej. Okay. Men jeg kan tage noget fra min egen bil af, hvis du vil. Nej, det er fint nok. Du bærer den. driver. Sådan der. Så kører vi, du. Godt, guys. Nu er der engine. Der står engine, den er smadret. Lol, jeg kan stadig godt køre, what the fuck. Det er en god engine. Den er rød. Den der engine, den er rød. Nå, whatever. I vil lade os køre. Ja. Yeah. Men guys, det er simpelthen rovlende engine. Lol, nice, vi har de samme biler. No, nice. Det er fedt, vi har tre nødvendingsbiler, mand. Vi er bare sådan nogle bander og gangster. Okay. Jamen, hvordan guys, kan være, jeg er hurtigere end jer? Ja. Se, jeg er hurtigere end jer. What the fuck? Det er fordi, jeg ikke har trykket min i bunden nu. Hvordan er det nu, man dytter? Det er på musen. Jeg er søgt at spille det, man dytter. Men guys, det skal sgu ikke blive smadret. Nej, jeg er sødt, der spiller løst, mand. Hvad laver I? Guys. Lol, hvor står der Jakob? Yes, er det... What the hell? Det er online, er det ikke? Lol, ja. Nej, hvor? Den der står bare en Jakob eller andet, what the hell? En Jakob. Vi skal den vej, så... Kør ham, gamle mand. Okay, der er... Ej, jeg kunne lige komme forbi, mor. Undskyld. Navy, have you forgot about me? Lenny? Sagde Lenny? Var det mig? I don't know. Of course not. Of course not. Navy? Nå, han sagde Navy. Jeg tror, han snakker om mig. Jeg tror også, han lige sagde dit navn. Hvad fuck? Hvad du tænkte, creepy? Come on, Lenny, have you... Forget about me. Sådan der. Hej hej, farvel. Hvor ser zombierne nu? I'm so fucking pathetic. Nu flyver de bare! Jo, det havde jeg da fra ude i vandet. Der er en, der hedder Jakob Offroad. Ja? Ja, men det er ham der. Jeg slår mig ihjel, altså. Lol, han er der. Hvad står der? Han er 300 meter fra os. Nå, det var en online. Ja. Skal vi dræbe ham? Jamen, jeg tænker, vi skal også passe på vores biler og på, at vi ikke dør. Men guys, jeg tænker på, nu ser vi en af os, nu dør, ikke? Nej, han er snart tæt på. Guys. Hvad?
Nu ser vi for eksempel, at jeg dør, ikke? Guys. Så tænker jeg på, så kan en af os vente ved et sted, ikke? Og så kan den anden komme og hente en i bilen, så der er, at de to biler bliver venter ved ens fire, ikke? Ja, så der er vi her alle tre igen. Men hvad hedder, jeg skal også spise nu. Jamen jeg tænker, skal vi så ikke holde et andet sted? Og så gå ud og spille? Hvor skal vi holde? Så skal vi holde et andet, vi kan... Ja, er der ikke nogen, der kan blive herinde og holde øje? Nej, men fordi jeg tænker på, vi skal ikke køre rundt, fordi så mister vi benzin. Nej, men vi kan holde ikke holde op i bjergene eller sådan noget. Kan vi ikke holde op i bjergene? Eller lige tage over til bordet, inden vi ikke tager og spiser. Ja, men bordet det er godt nok langt væk, mand. Ja, men jo, vi kan prøve, vi kan køre. Kør. Okay, men så skal vi køre, fordi jeg skal køre mig ned. Vi skal køre hurtigt nu, kom. Det er bare lige ud hele tiden. Er det det? Nå, okay. Indtil vi når Kaminka, så er det bare lige op. Ja. Jamen. Åh, hvor er det dejligt, ja, men jeg føler mig så meget hjemme i den her bil her. Åh, oh, fuck! Ah! Gør det igen. Den er nu kommet. Jeg er så smadsforældst i den her bil. Den er også... Jamen, jeg kan godt køre på bjergene, og så de ikke kan finde den jo. Så ja, vi skal også tænke på vores benzin, fordi når det løber tør, det er et dumt sted at holde. Jamen, så hold den. Vi skal holde den et eller andet sted jo, så kan vi jo bare holde den her på bjergene. Vi kan holde den et bord, hvis der er... Jamen, det er Tommy, den skal jo så godt spise med inden da. Vi må holde med bord, fordi der er... Der må være en benzintank i nærheden eller andet. Ja. Vældig, der er en benzintank her, men ja. Nå, det er der, ja. Skal vi ikke tjekke den ud? Eller nå, nej. Nej, men jo, I kunne holde her. Kunne vi ikke gøre det? Bare holde her, så kan I holde øje med vejen her. Nej, men jeg tror, der er mange... Så skylder jeg mig bare med at spise. Du kan spise herovre? Nej. I don't know. Jo, det må jeg aldrig. Nej, men jeg tænker på, skal vi køre over til bord? Jo, men så lad os gøre det så. Eller, nå, så gør det. Go. Eller måske finde en lille base her. Det kunne vi også. Men det ved jeg ikke. Hvad tænker I? Hvem er her? Nej, men vi skal tænke på, at det skal være et sted, hvor de ikke kommer særlig meget, og hvor der er, at det er virkelig... Vi kunne gøre det hen ved hjørnet her, ved græsset. Men jeg synes, der er nogen, der skulle være her for at holde øje, så... Ja, det er meget ham, kan gøre, hvis det er. Kan I så ikke gøre det? Jo, men det skal bare ikke være sådan. Fordi vi skal være mindst to til at være her, for sikkert skyld, så der er, at vi får det meste i overtaget, hvis nu der skulle anklæmes. Vi kan gå til den her by her. Det kunne vi også. Hvad? Ja, vi kan blive i den her by her. Jamen, det er ikke tæt, rimelig tæt på, hvor er det henne? Nej, men lige her. Ja, og så kunne vi måske gøre sådan her. Ja, ikke? Jo. Gør hvad? Nå, jamen, det kunne man godt, ja. God idé. Jamen. jeg har en bedre idé. Se, at vi kan køre herom. Jeg kan godt lide det, I tænkte. Åh, fuck. Jeg var lige ved at ramme den, mand. Hold herom. Så parkerer vi. Vi skal lige lave en parkering her. Åh, fuck. Hvis vi får tøj. Åh, shit. Husk, I må ikke, fordi det er fandme jeres egen skyld, mand. Hvor med det? Jeg tror, jeg kan tage den, Brynd, hvis jeg går ud af den. Oh fuck, det er en rigtig gangsterparkering. Holy shit, man. get out. Prøv at vente. Jeg skal lige se, kan man tage den der? Okay, men jeg bliver herinde i bilen, så jeg smutter nu. Ja. Skynder mig. Men Tommy, du plejer da ikke at spise så sent. Holy shit. Åh, bare. Men jeg skynder mig. Jamen, hey. Hey. Med det? Ja. Hey. Med det der? Hey, Navy, where are you? Nej, jeg kan ikke tage dem. Men så kan jeg også begynde at lave mad, så. Der skal være mindst to her. Nej, men det er lige meget. Jeg er jo lige nærheden. Jeg holder den bare åben. Say again. Prøv at se vores parkering. Er det ikke fedt? I'm almost...